er stolte og glade hovedsponsor, fordi at GOG jo har fået en titel her i Santander Cup 2020. Så vi har været ude og overrække en lille erkendtlighed til spillere og til administrationen og til sundhedspersonale. Vi har givet dem en kurv med alt godt fra det lokale område, så de kan være sunde og friske til næste gang, de skal spille. Jeg er jo bare super glad for, for at Fynske Bank har vist os den her erkendtlighed og endnu en gang ønsket os tillykke med den titel, vi nu endelig har fået. Det er for os kronen på værket på mange års arbejde fra GOG's side. Og vi er jo bare sindssygt glade for, at den hovedsponsor vil komme ud og give os en lille gave og vise den opbakning, givet. Og det er jo bare generelt en kæmpe stor tak til dem, der har ligesom været med til at muliggøre, at det her kunne lade sig gøre. Så hele holdet vil bare sige tusind tak. Det var en mega fed gave. Den store tak, der skal lyde til Fynske Bank og alle øvrige sponsorer i øvrigt, er, at man har bakket op i så mange år. Fynske Bank har nu i en lang årrække været hovedsponsor, og det er noget af det, der gør, at vi kan tage den titel, som vi nu har gjort. Så stort tak til Fynske Bank og alle vores øvrige sponsorer for at bringe os hertil.